Altså en kaffebønne, det er jo en fantastisk opfindelse, hvis man kan sige det. Det er jo en bønne, og så bliver den så ristet, og når den er ristet, så ligesom bevarer man smagstofferne inde i bønnen. De bliver først frigivet i det øjeblik, at den bliver kværnet. Og skal man så have noget rigtig godt ud af det andet aroma og duften, så skal man hælde varmt vand på. Og så får man den smag, alt efter hvordan man har ristet og brændt bønnen, hvor god kvalitet bønnen er, hvor dygtig man er til at riste. De maskiner, vi sælger, de er fra Tyskland af. Så hvis man har en italiensk kaffebønne, så har man noget af det bedste, og hvis man har en tysk maskine, så har man absolut den bedste maskine overhovedet. Og firmaet hedder WMF, og det er snart 200 år gammel, og det kommer fra Geislingen, så WMF står for Würstlingen Maschinenfabriken. Så de laver alt i stål. Så de laver kniver, gafler, de laver fade, de laver hotelware, og de laver kaffemaskiner. Og det har de gjort siden før 2. verdenskrig. Så er der mange, de kender brandet, for det er jo verdens største, så der er overalt i hele Europa, i alle lande, USA, Asien, overalt. Og det vil så sige, at der er en kunde, der har set en kaffemaskine, eller hørt om det i udlandet, eller ved en kollega, konkurrent, eller et eller andet. Og så slår de WMF op, og så finder de os, Niemann, og så kontakter de os, og så siger de, vi har et kontor, der er 10 ansat, eller vi har et hotel, hvad nu der er. Så fortæller de, og så analyserer vi sådan, hvad vi tænker, at de skal have af udstyr, for at kan løse den opgave. Og når vi så har fundet ud af, hvad for en maskinmodel de skal have, om de skal have store maskiner, eller de skal have flere små maskiner, og hvordan det skal stå, så finder vi en løsning, og når så er det lavet, så sender vi kunden en ordrebekræftelse med, hvornår vi kommer og leverer. Det kunne være i morgen, eller det kunne være om halv år, hvad nu der passer ind i deres, hvad de har af aftaler, om de skal ud af de aftaler, de har, eller de er ved at bygge, eller. Vi opererer i hele Danmark, og vi laver også noget på Grønland, og vi har også lavet lidt på Island og på Færøerne. Så hvis du køber en maskine, om det er Bornholm, eller hvor nu du køber maskinen hen, så kommer en servicetekniker for os, eller vi har nogle forhandlere, der kører rundt også. For eksempel på Bornholm har vi en mand til at hjælpe os, og de kører så ud og monterer maskinen.